Hallo? Hallo, kunne jeg komme ind? Jeg vil gerne ind. Kunne man blive lukket ind? Det har kostet 340 millioner, jeg kan ikke komme ind. Jeg insisterer på at komme ind. Jeg står i kø her, som den første. Jeg vil ind af hovedindgangen. Jeg finder mig ikke i det. Står her. Jeg bliver her. 340 millioner. Jeg går ikke ind af bagindgangen. Godt, jeg går ind af bagindgangen.